Jo, hvad så der, man? Nu skal vi lige høre noget musik, hvis der ikke kan høre det. Jeg ved det ikke. Prøv lidt frem. Jeg aner ikke, om I kan høre det, men det kan jeg. Det er i hvert fald Eminem med Without Me. Okay. Jeg laver den her, fordi jeg vil gerne have, at I abonnerer mine videoer. Ser dem, liker dem. Skriv måske nogle spørgsmål til mig, fordi så er mig og Sigurd. Skills 009 vi vil nok lave nogle videoer, hvordan vi svarer på jeres spørgsmål, og sådan, hvis der ikke gider at stille nogen. Måske bliver vi... Vi bliver nok ikke særlig fuldstændig kendte, men det kunne da være fedt nok, hvis det var I gad at se mine og Skills 009 Sigurds videoer. Det skal I, synes jeg, fordi vi er helt sjove. Yes. Så for helvede gør det. Nu fik jeg lige en besked. Jeg synes, I skal gøre det. Så vi ses. Yes.